Næste han der lige i ansigtet. Åh, oh, ja. Yeah. Bød mig i øjet. Oh. Godmorgen alle sammen. Vi tænkte i dag, vi ville lave en vlog. Det er godt nok lang tid siden, vi har lavet det. Ja, det er det faktisk. Vi ved jo, at I godt kan lide vlogs, og vi har fået en hund, så det vil sikkert spice vloggen op i dag. Altså, vi har tænkt os at vaske Baloo for første gang. Vi har haft ham i lidt over en uge eller sådan noget. Og vi tænker, han har brug for et bad. Han har været ude i lidt slud og regn og sne og jord, og nu trænger han til et bad. Det skal han have. Så det bliver simpelthen en vlog i dag, og det skal I glæde jer til. Barma her, han elsker vlogs. Værs Baloo. Elsker at være på en kamera, hva'? Hvis I ikke har fulgt med i de seneste videoer, så har vi jo fået en hund, og det er Baloo, som er en Maltipoo. Og I kan følge Baloo på Instagram. Det kan I gøre her. Skal vi ud og have noget kaffe, Mika? Ja, lad os gøre det. Vi har fået sådan en Dolce Gusto-maskine, kaffemaskine, og vi er virkelig glade for det. Ej, prøv lige se det grønne. Det ser sygt sejt ud. Og herover har vi kapsler, og vi har ikke så mange tilbage. Kun sådan sorte kaffer tilbage. Så nu har vi bestilt den her pakke hjem. Woohoo! Ja, men du vil bestille en pakke hjem, ikke? Ja, vi har. Ja. Au. Så er det en tom. Chok, vi har købt mange kapsler. Er det imponerende, hva' Baloo? Ja. Nej. Det tror jeg ikke, han skal. Så er vi klar for at drikke kaffe igen. Og kakao. Hvad skal vi prøve først? Lad os tage en... Den her måske flat white. Lad os tage denne. Baloo? Hvad er det, du har lagt på vores gulv? De er altså ikke helt tilfredse med. Og du har lagt dem over alt til, så han også lidt lagt dem herover. Nå, videre med kaffen. Wow. Sådan. Og den er færdig. Mm, åh, det dufter godt. Mm. Klamlet. Den er god. Jeg kan godt lide mælket kaffe, og den her er meget mælket. Og er det ikke sejt, det her krog, som vi har købt i... Starbucks. Er det Starbucks, vi har købt dem? Ja, se hvad der står på. Nå, jeg følte... Nå ja. Kan man ikke købe Starbucks-kopper et andet sted? Det tyder jeg før. Nå, men i hvert fald, vi tænkte lige, at vi ville snakke om Baloo. Hurtigt, hvordan det går med ham, fordi at... som sagt, har vi haft en hundevalp i en uge nu. Og vi vil sige, at sådan, vi er lykkelige over Baloo. Altså, han er så skøn, putter og hygger med os hver dag. Og det går også rigtig godt med at få ham til at gøre alt det, han skal udenfor. Men selvfølgelig er der også lige nogle uheld, som I kunne se før. Han er jo også en hundevalp, ikke? Men han er god til sådan at pive, hvis han gerne vil ud. Så han bliver altså allerede bedre og bedre til det. Udover det, så... Så er han jo bare skøn. Der er ikke så meget der. Der er ikke så meget. Vi er bare glade for en hundevalp, ikke? Ja, du skal ikke drikke min kaffe, Baloo. Så dør han. Skal vi lige vise nogle af de tricks, han kan? Han er altså en intelligent hund. Han lærer hurtigt. Du er super lærenem, du er. Skal du vise, hvad du kan? Ja, det skal. Kom lige lidt på et sidespor her. Så har vi fyldt hele den her op. Og vi har simpelthen også fået fyldt hele den her op. Så nu er der bare kaffe til de næste mange årtier. Eller uger. Det er blevet tid til tricks med Baloo! Og du kommer herhen endda. Skal jeg starte med at vise dem en sit, så kan du lave de andre. Okay. Nu skal I bare tage løjer, fordi han er rigtig god til sit. Det tror jeg også er det nemmeste af alle ting. Hallo, Baloo. Se. Sit. Dygtig. Hvor er du god. Skal vi lige tage den igen hurtigt? Hallo. Sit. Dygtig. Åh, du er god. Ja, hej du. Åh, du er så. Kom her. Kom. Sit. Giv på det. Åh, har hun filmet lidt lavt? Kom, Baloo. Sit. Giv på det. Godt. Åh, det gør os. Ja, vi tager bare det. Ja, vi tager det hele i. Hvad kan vi? Ja, vi freestyle i. Drej rundt. Ja, hvor er du dygtig. Yay. Det er så god, Baloo. Eller hvad? Er du god? Flatter du med alle scenerne derude? Baloo, hvad skal de skrive i kommentaren derude? Hvor sød er jeg på en skala fra 1 til 10? Okay, I hørte selv Baloo. Skriv det i kommentaren. Okay, Baloo, nu skal vi lære dig en nyt. Hvad skal vi lære, Mika? Okay, så viser jeg også lige hurtigt, hvad jeg kan med ham. Far, han har godbiderne. Ja, Baloo. Sit. Giv på det. Dæk. Ej. Ja, hvor er du god. Hvor er du god. Okay. Han plejer at løbe med mig. Det er fordi, han er lidt genert, fordi der er kamera på. Ja, det der. Giv på det. Dæk. Ja, hvor du god. Jeg er altså sulten. Jeg er også sygt sulten. Skal vi lige hoppe sådan noget? Og så skal han have et bad bagefter, okay? Smør din hand godt.
kæresten se noget, der gør ham legesyg. Så når vi begynder at lyde ned af ham. Og så får du den til sidst. Det er faktisk begyndt at sne nu, så vi tænker at tage Baloo med ud og gå en tur, inden han skal i bad. Men vi skal lige have noget mad først. Baloo? Har du gjort hele vores gulvtæppe vådt? Din frækkert. Arr! Overvej lige den her avocado. Er du så færdig? Hvordan går det med fiskefrikadellerne herover? Mm. Ser lidt brændt ud. Så. Altså prøv lige at overveje, hvor retro og far-agtigt du ser ud lige nu. Det er det bedste, jeg nogensinde har set. Hvad er der? Altså jeg elsker det outfit på dig. Howdy cowboy. Nej, det er ikke rigtigt. Okay, så er der en jakke på det. Baloo og jeg er nemlig klar til at gå ud og lufte slet, ikke? Jeg kan se, der er en anden hund derude, du kender. Vi er ude at gå med Baloo, og snevejret er selvfølgelig væk. Og vi er lige med to følger. De er der. De var rigtig søde. Vi synes altid, det er så hyggeligt, når I kommer og vil have billede med os. Det vil vi altid være friske på. Vi skal dog lige sige, at nogle gange så kommer folk til vores private adresse, mens vi er inde i vores hjem. Og der tænker vi, at vi bare vil have lidt privat ro, fordi det er jo vores hjem. Men altså udenfor. Ja, i det offentlige space er vi helt friske. Og du er jo også en lille fotomodel, ikke? Hov, ikke spis græs. Jamen, det er der på græs, Mie. Det er da en et eller andet græsplante. Nogle gange så stopper han bare op. Jeg kom. Han løber sådan 5 meter ad gangen, og så stopper han op. Men det er okay. De er nysgerrige. Du er blevet ved i snuden, hva'? Han bliver lidt ivrig med andre hunde. Åh, oh, wow, Baloo. Så slapper vi af. Så er tiden kommet, hvor Baloo skal i bad. I gørs, Baloo. Hva? Så nu skal han simpelthen have et bad, og så skal han tørre, så han puffer. Så, okay, ikke afbrød mig. Så han puffer helt op. Chok, en sød lyd. Ej, hvor er du sød. Er du en kænguru? Han er en kanin. En hare? Den der lyd. Det er første gang, vi skal vaske Baloo, og vi er faktisk lidt spændte på, hvordan han kommer til at reagere. Men han har fået et bad før, ikke? Jo, det tror jeg. Bare ikke os. Jeg er bange for, at han kommer til at kræfte os. Det er jo ikke iskoldt vand, det er heller ikke varmt vand. Lad os gøre det i lunken. Lunken. Lunken lunt vand, ikke? Ja. Vi har lige bestilt en valpeshampoo hjem, men den er ikke noget at komme hjem, så vi bruger bare sådan en her uden parfume, par ben og sådan nogle ting i. Er du klar til at gå i bad? Vi kan lige snuse lidt rundt hernede først. Dægtig. Dygtig. Han drikker det bare. Baloo er det spændt. Baloo er det spændt. Vi starter lige blidt ud her. Det er så sødt, det der han gør med poterne. Er det god? Nu ja, vi skal lige have halsbåndet af. Kan han have en godbid hver gang? Ja, jeg skal lige finde nogle godbider. Sådan. Nu kan jeg. Så der er noget vand i pelsen. Jeg skal lige have en godbid imens han associerer det med noget positivt. Åh, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Ja, det er en positiv oplevelse, ikke også? Det er så god. Skal du have vasket din rumpel? Jeg må se, hvordan han ser ud. Ej, han ser så sød ud. Hvad er det for noget, det her? Det er første gang, jeg vasker en hund i mit liv. Ej, han bliver tynd. Han er en lille rotte. Han er... Ej, det er han ikke. Han er en sød mus. Hund. Vi ser, hvordan han ser ud her. Ej, du er så sød lige nu, Baloo. Ej, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Skal du have en godbid? Skal jeg have en godbid, hva'? Åh, hvor er du dygtig. Ja. Ej, nej. Det der hætte. Ej, du er så sød, Baloo. Bare rolig. Kan du mærke, han ryster lidt? Jeg tror, at det er fordi, han fryser lidt. Ja, du skal snart finde tøj. Okay, Baloo. Er du dygtig? Ja, så. Dygtig, Baloo. Ja, du er så dygtig. Er du klar, Baloo? Værsgo. Kan du tørre sådan? Hej, Baloo. Så kan man virkelig se, hvor tynd han er, hva'? Så, Baloo. Skal du bare tørre os her, hva'? Ej, hvor er han sød. Vil du gerne stå herop i stedet for noget i den dumme vask? Jeg skal lige have en god bid, imens du bliver tørret her. Hvor er du dygtig. Så er man en hund. Nu kan man se hans krøller igen. Du er så dygtig. Ja, rystløs du. Du er en rigtig hund. Jeg skal bare lige baste ham igennem lidt, så hans pels ikke bliver fuldstændig filtret. Jeg har aldrig oplevet noget så sødt som at have en lille hundevalp. Der hedder Baloo. Nu skal vi have hårtørren frem, så vi lige kan tørre ham lidt. Den har vi testet på ham før. Han er ikke bange for hårtørren, men nu får vi at se, om han er den nu. Du klarer det godt, Baloo. Du klarer det så godt, du. Kan du huske den her? Nu tænder jeg bare den. Er du klar? Og vi siger 3, 2, 1. Klar,
er det så godt, du gør. Han virker lidt i chok. Han ryster lidt. Men han ryster også, hver gang han har været udenfor. Ja. Yeah. Og han ryster også tit, når han er med den nye hunde, så... Han er bare lidt spændt og excited, ikke også? Blandet følelser. Prøv at overvej, hvor puffy han er nu her. Han har slet ikke de der krøller, der hænger sammen med jer. Han er bare sådan en forpils. Forpils? Han er faktisk bare blevet til et for. Er du blevet til et for? Vi tør ham lige helt færdig. Så, Valu, skal vi se, hvor flot du er blevet, var? Ej, hvor er du flot. Overvej, hvor puffy han er. Han er blevet helt puffy. Ej, hvor er han blød. Han er så blød. Det var da en god første gang bade, var? Men jeg også i hvert fald ryster stadig lidt. Ja. Så det var simpelthen det. Hold da op, hvor var du god, Valu. Vi er stolte af dig. Så dufter du godt. Du er ren, og du er klar. Nå, kan du ikke finde noget at gå mere, siden du fik et bad? Ej, du er da glad igen, du er. Lege med mor. Du kan bare sove hos mig. Det er sådan, det er. Ved mor vil han sove. Ved far vil han lege. Det var en succes. Tak fordi I så med i Baloos vaske... Kundskab. Ja. Da-dam. Da-dam, da-dam, da-dam. Du ved, hvad det her betyder, ikke også? Ja, det gør du. Da-dam. Da-dam. Badam. Og han får lov at spise herinde. Så giver vi ham lige positive vibes omkring den her taske. For den skal han nemlig lære at være inde i. Er det godt, Baloo? En af vores naboer her i lejlighedskomplekset spurgte, om vi havde lyst til at købe den her trolley. Trolley? Hvad hedder det? Trolley. Trolley. Plus man kan bruge den sådan som kuffert, og man kan bruge den til at rulle med, som sagt. Og bare sådan til at holde os. Det er i hvert fald super smart. Især når vi skal til Bornholm og sådan noget. Køb den nu. På Blu-ray og den del. Vi er fuldt i gang med at lave pizzaer her. Det er faktisk lavet jo. Stadig en herinde. Vi laver simpelthen tre pizzaer. Er det lækkert eller hvad? Undskyld, du er i gang med at klø dig. Ja. Baloo, han klæder sig også meget. Nej, han skal ikke have pizza. Det er jo kun vindruer, han ikke må spise. Nej, det er også chokolade og alt muligt andet. Pizza og... pizza, især pizza. Nøj, det lyder sprødt, det der. Og her er vores aftensmad så. Det ser sådan lidt fesen ud, det her. Jeg ved ikke, hvad er det her, Sesmi? Hvad har du at sige? Jeg tænkte simpelthen bare lige, at jeg bliver nødt til at vise Baloo. Han ligger sidst og sover med benet strakt. Ja, du er vores lille sæl. 10 ud af 11. Ude på aftenens sidste gåtur. Skal lige tisse af her, hvilket han gjorde inde på gulvet, før vi gik ud. Ja, bare rolig. Han har lagt den her. Jeg ved ikke, hvor jeg går lige om. Ej, undskyld så. Han hopper rundt. Det er blevet tid til at gøre os klar. Kom i seng. Det har været en lang dag. En lang og god dag. Vi håber også, at I har haft en god dag derude. Ikke også, Jasmin? Jasmin og jeg, vi vågnede begge to med hold i nakken i morges. Jeg ved ikke, hvad der sker om natten. Jeg tror, vi ligger forkert. Vi har også de sidste to nætter sovet med Baloo i sengen. Og så tror jeg lidt, at vi sådan begrænser os lidt og ligger på lidt dumme måder måske. Vi ved godt, det måske ikke er det helt smarteste at ligge med sin nye hundevalp i en seng, fordi den skal lære, at det er okay at sove alene. Men altså, de to sidste nætter har vi ikke lige kunne lade være, fordi at han... han er for sød. I forhold til den der hold i nakken der, så tænker vi altså lige at give hinanden lidt massage, fordi det har man brug for nogle gange. Og jeg kan jo altid holde sådan 10 sekunder, når jeg giver dig massage. Så, nu kan jeg ikke mere. Yep. Og jeg skal give dig en halv time. Mine hænder kan ikke. Massage er godt. Giv din mor eller far massage, så det bliver det rigtig glade. Det bliver Baloo, der giver dig massage i dag. Vi kan lave massage to. Så giver jeg dig massage her, okay? Jeg har aldrig prøvet at give massage med et kamera i hånden. Åh, det er allerede dejligt. Okay, jeg tror, han er vild med dit hår. Hvorfor er der så meget fedtplet? Det er fordi hans næse tit rører linsen. Det er derfor der er så mange fedtpletter på linsen. Når han snuser til den. Så Baloo, tror jeg lige jeg ligger der her imens jeg giver en massage, ikke? Ej, Baloo. Altså Baloo, han vil bare være en del af det her, han vil. Den er så random den her vlog. Ja, altså, det er sygt random. Hør det her. Vi håber I er nyt at se med i dag. Husk at abonnere og husk at like den her video. Og skriv i kommentaren om I gerne vil have en hund eller ej. Så din frækkert. Ej, Baloo. Og så ses vi jo bare på søndag kl. 10. Kan I have det godt alle sammen? Ha' det godt. Tak for at I så med. Ja, hej.